Nej, nu. Hvad? Nu er jeg startet. Og 2012 har været et rigtig godt år med mange uforglemmelige oplevelser. Jeg blev 13 år, og så blev jeg teenager, og begyndte at interessere mig mere for kage. Efter sommerferien begyndte jeg i 7. klasse og rykkede op i B-klyngen. Vi fik nye lærere og nye fag, men også flere lektier. Og så var der igen blevet sagt, at jorden skulle gå under. Det skulle være sket den 21. december, men det gjorde det ikke. Danmark fik et nyt kongeligt medlem i 2012, og Mathildes mobil gik i stykker. Min kat fik 4 små kattekillinger, men vi forærede dem alle sammen væk. Min far han købte en restaurant, og min mandarinkræ Ida blev desværre væk fra hende op. Der kom oversvømmelser i Lystrup, og her i Danmark fik vi vores første kvindelige statsminister, nemlig Helle Thorning-Schmidt, selvom det nok var i 2001. Nytårsaften holdt dronningen sin nytårstale, og det gør hun nok også i 2013. Hvor vi måske skal have længere skole, selvom det måske sådan først er i år 2014, sådan, det ved jeg ikke helt. I år 2013 bliver jeg 14 år, og har konfirmationen 5. maj. Gud bevarer Klares liv. Godt nytår.